Så er vi tilbage på tyske farm igen, og siden sidst så er der sket nogle nye ting. En af tingene, der er sket, det er, at jeg har været med at lave skovhugger. Så lige nu har jeg det ligget som stue og stavle træ her, og på en eller anden tidspunkt, når jeg synes, at jeg gider, så skal jeg den fjernet. Og der er så sket lidt nye ting siden sidst, og på vores runde i dag, så har vi sådan et dejligt transportmiddel, som står her. Sådan en fin Ferguson Tandem Trauter. Og nu behøver vi sikkert til at lede rundt efter den her til næste gang, der kommer en multiplayer, fordi at, så vil den ikke være i spil. Det er bare sådan for så skyld, at jeg lige fandt den her i dag, fordi jeg selvfølgelig vil gå rundt på gården. Så nu hopper vi lige på nakken af den her fætter her. Og så kan vi så lige, når den ellers kommer i gear, kommer frem og kører herover bagved og lurer, fordi at nu har vi jo fået et lille bitte værksted her. Ja, dejligt. Og det hænger jo godt sammen med, at vi har højdetransen til at stå det her ved siden af, fordi så når man alligevel lige andet servicerer sin trauter eller magetæsk eller nø, så kan man jo lige give en sådan lige bitte sprøjt med vand. Og hernede bag, vi har jeg så besluttet mig for at oprette hovedkvarteret med frontpladser og diverse ting og sager til den store fendtraktor. Planen er, at jeg skal køre sådan en løbende udskiftning af nogle af mine maskiner, men en af de traktorer, som jeg kommer til at holde et stykke tid, bliver den der store fendtraktor, fordi jeg har investeret i frontpladser til den, og så kan man måske se her, at siden sidst har jeg købt mig sådan en træklo her, eftersom jeg er ved at fælde de der træer der, fordi så behøves man ikke at bære rundt på det hele, men lad os så sige, at de der træer, som er fældet, der var nogle af de der skide trælse træer, som er i det her Farming Simulator 2019-spil, fordi at de er ikke til at håndtere. Men de kom så af vejen, de der træer der. Og om lidt så kan jeg så lige se, hvorfor det er, at jeg fældede nogle træer. Men først så skal vi så lige kigge på noget andet herovre, fordi jeg har købt lidt nyt maskineri, som holder herinde. Og det nye, som jeg har købt, det er den harve, som nu står bagefter, at jeg er nære travlt at have. Fordi jeg synes, den manden, som jeg så stadigvæk har, det er så sådan en der power cultivator, eller hvad nu den hedder, synes jeg vil være lidt lille i det. Og herovre ved siden har jeg så også købt noget nyt, fordi jeg har købt en ny såmaskine, sådan en Lemken fætter der, som man kan så majs med, og sojabønner og sukkerroer og andre ting. Og den hænger lige nu på den store fin traktor, fordi at, den er ikke større end den der, at den godt kan trække den, sådan at jeg ikke er afhængig af, at jeg skal bruge den der John Deere der. Men noget andet, som jeg vil lægge an til nu, som bliver nyt til næste gang, det er, at det her lille bitte kombisæt, som var i spillet her, hvor jeg startede, bliver solgt til fordel for en ny såmaskine. Og nu hvis jeg lige panorerer hernede, så kan man måske se op i hjørnet, at lige nu så har jeg faktisk 371.000, så jeg har lavet lidt siden sidst. Og nogen vil måske blive overrasket over valget af den såmaskine, som det så er meningen, jeg køber. fordi at mange vil måske sige, køb sådan en stor udgave, så ligesom sådan en kompensæt fætteri, der er sådan en, der både kan harve og så på en gang, fordi så sparer man noget tid. Og det gør man selvfølgelig også, men eftersom jeg nu stadigvæk kører rigtig meget med at tjene penge på det her contractors work, så virker det ikke helt der, fordi at der skal markerne harves, inden man kan så. Så derfor så har jeg så valgt at gøre det sådan indtil videre. Og herovre ved siden af er der nemlig sket noget helt nyt, fordi grunden til at fælde de træer er, at jeg har opført et nyt maskinhus her. Og som man kan se, så har jeg så også købt mig en ekstra majetasker. Og nu har jeg så købt en maintenance, som jeg havde til at starte med. Og så er der måske igen nogen, der tænker, hvorfor har du købt sådan en lille bit en mand til den anden, fordi at du ønsker at købe selv den gang måske, så købe en helt ny større en. Men det har jeg så valgt ikke at gøre af flere grunde, fordi at markerne her på det her kort er ikke sådan særlig store. Og samtidig med, så giver det også det flere muligheder, når jeg skal køre multiplayer, at der kan være flere, der kan deltage, stedet for at jeg kun havde én majtasker. Og her er min vognpark, kan man så se, der er kommet en tipvogn mere til, fordi nu har jeg tre tipvogne, hvilket jeg synes er rigtig smart, også specielt nogle gange, når jeg spiller alene, så kan det også være genialt at have det. Og igen, grunden til, at jeg ikke har købt én stor tipvogn, er, at igen, at der ikke er så meget plads, fordi jeg kom på vejen og sådan noget der.
Måske kunne man godt have mulighed for at køre med en større vogn, men nu har jeg så også det stadigvæk det her lille problem med, at jeg kun har sådan én traktor, som sådan rimelig kan trække noget tungt. Og eftersom jeg køber nogle større maskiner nu, så er jeg nødt til at snart anskaffe mig en stor traktor mere. Og nu kan vi så lige tage en lille rundtur her, fordi at nu er der så lige blevet sået på nogle af de her marker. Marken her er en til venstre. Den er der hvide på. Og den store mark, som er lige her Nias frem for her, der er jo havre. Og det er der så også på den mark, som er til at ligge derovre bagved, læhegn deroppe bagved. Og jeg har så ikke købt flere marker endnu, men jeg overvejer det rigtig meget. Når jeg lige synes, at der både er tid og rød, fordi at jeg overvejer rigtig meget at købe en af de marker, som ligger heromme bagved. Og nu kan vi jo så lige dribble rundt her i jo et bitte færgegus og en tandemtrauter, som jeg faktisk synes er sådan lidt skægt. Det er bare lidt trist, at kun kan køre 21-22 km i timen. Det er ikke sådan noget, der rykker helt vildt, men jeg synes alligevel, at det er sjovt, at der er nogen, der har lavet sådan en mod-ting til det her spil med sådan noget. Og stadigvæk så vil jeg så ikke fylde det her spil med sådan helt vildt mange specielle mods, sådan at det er nemmere for jer, som forhåbentlig synes, det er sjovt at være med på en multiplayer, og kan komme ind i spillet, så ikke skal finde alt muligt skrammel. Og nu er vi så ved at være fremme her, fordi at den mark, som jeg overvejer at købe, er den, som ligger her. Den her dejlige græsmark. Og nu kan vi så lige prøve at hoppe ind på det store kort her, fordi at nu er vi jo her ved den mark, som hedder mark 17, og det er jo en af de store marker her på kortet. Og en anden ting, som jeg så også overvejer rigtig meget, det er jo, at vi skal ind og kigge her, så ejer jeg stadigvæk det skovområde her, som ligger over ved siden af sukkerfabrik her. Og jeg overvejer faktisk rigtig meget at sælge det der skovområde der, fordi at den kan faktisk indbringe mig 80.000, hvis jeg sælger den. Men jeg gør det så ikke helt endnu. Og nu kan jeg så prøve at stille spørgsmål til jer, som kigger med her, og som også synes, at det er sjovt en gang imellem at være med på multiplayer. Synes jeg, skal beholde den der skov, eller sælge den til fordel for noget andet? Og nu hvis der er nogen, der siger, jamen vi synes ikke, du skal sælge den, fordi vi kunne godt tænke os på et eller andet tidspunkt, at lave en multiplayer session, hvor det går ud på at fælde en hulens masse træer eller noget. Så er det jo bare med at få fyret nogle kommentarer afsted til den her film her. Og nu kan vi så lige hoppe op på nakken den her Ferguson her igen, og så hulle tilbage til gården. Nu kan jeg så prøve at gætte på, måske, hvor meget nyt der kommer til at ske her i spillet, inden at der kommer en ny multiplayer. Og hvis ellers planlægningen den holder, så kommer der en ny multiplayer på lørdag aften kl. 8, og det vil så sige, at det bliver 8. februar 2020, nu hvis der var nogen, der skulle være heldige at se den her film, når den er skide gammel. Der vil jeg forsøge så godt jeg kan på at have nogle marker klar og nogle ting klar, sådan at der måske er plads til, at der kan være 5 eller 6, der kan komme ind i spillet. Fordi at der er jo mange muligheder med, hvad man kan lave på det her kort her, og hvor mange der kan være med til at spille. Fordi at nu hvis jeg måske vælger at så en masse ting på mine marker her hjemme på gården, som kræver en del arbejde, og så samtidig med kan jeg også godt starte et eller andet contractors work rundt på en af de andre marker med nogle af de andre landmænd, hvor der så også kræver en del spillere, fordi for eksempel nu hvis man vælger at sige, at det er enten hjemme på gården eller finde en eller anden contractors work, hvor man for eksempel skulle lege med det maskineri, som står her med at hive roer op af jorden, der er sådan rimelig tryk på, når sådan en fætter den kører afsted, fordi at tanken på sådan en der bliver hurtigt fyldt, fordi de der roer giver så meget. Og der er jo en del, der skal køres fra der med vognen der, og der kunne måske godt være basis for, at der kunne være 2, måske 3, som ikke behøver så lave andet end at køre roer væk fra den der maskine der, alt efter hvorhen på kortet den er selvfølgelig. Og nu vil jeg så forsøge i dag, at jeg kan lave den her film sådan helt vildt lang, så nu vil jeg
slutte filmen her. Hvis der er nogen, der har nogle sjove idéer til, om jeg skulle lave sådan en multiplayer session, hvor det kun går ud på at fælde træer, eller også noget andet, som jeg skulle lave på en multiplayer session, så må I meget gerne lægge en fin lille kommentar om det. Og det var det for den her gang.